Er der noget mad, der er farligt for hunden? Ja, det er der. Noget af det mad, som vi spiser, du og jeg som mennesker, kan være livsfarligt for vores hunde. Her taler vi jo ikke om hundefoder, hverken på dåse eller i pose, altså almindelig hundefoder. Heldigvis så er det sådan, at den danske lovgivning er indrettet på den måde, at hvis du giver den hundefoder herhjemme fra Danmark af, jamen så har den alle de næringsstoffer og alle de ting, som der egentlig skal være i, uanset om du køber dyrt eller billigt. Det er ikke det, det handler om. Fordi lovgivningsmæssigt, så er der det i, som der skal være til en hund. Så kan du så være og sige, at min skal have lidt mere lækkert af det der, eller lidt mere lækkert af det der. Det er dit valg. Men det her med at give den menneskeføde, det kan vi også godt komme til at sige, åh, Fido skal der lige have. Men pas lige på, fordi at her vil jeg skitsere de der 6 værste synder, der er. Og der er altså nogle af dem, der kan slå vores dyr ihjel, eller vores hunde ihjel. Selvom vi havde en god intention med det. Så her kommer de. Avocado. Avocadoen er jo en fantastisk frugt, som vi godt kan lide. Men den er altså ikke særlig god for vores hunde. Der er persin i, P-E-R-S-I-N, og det er ganske ufarligt for mennesker, men det er det ikke for hunden. Hunden de, kan rent faktisk få diarré af det, og de kan få opkast, og de kan få ikke tarmslyng, men tarmforstyrrelser. Så det er de konsekvenser, at det kan give med, at du giver din hund avocadoer. Så hold op med det. Xylitol er nummer 2. X-Y-L-I-T-O-L. Det er et sødemiddel, som rigtig mange producenter bruger i vores light-produkter. Og det er jo for, at vi ikke skal have alt det her rigtige sukker, så får vi kunstige sukker. Men det er altså ikke særlig godt for vores hunde. De risikerer at få kollaps, altså kollapser simpelthen. Døgn falder om. Eller de får hjerneforstyrrelser. Aflatoxin, A-F-L-A-T-O-X-I-N, det er et giftstof, som der som indeholder i muggenmad. Hvem fanden giver sin hund muggenmad eller nogen andre? Jamen prøv at høre her, der kan godt være en lille mugplet på, og så er det her i. Så selvfølgelig skal vi ikke give dem muggenmad, det siger sig selv. Men det, der kan ske ved, at vi gør det, det er, at leveren står altså af, at den kan ikke tåle det. Musklerne, den får muskelrystelser, kan få feber, diarré og opkast. Chokolade, en af de større synder. Den indeholder det organiske gift, som hedder teobromin. Og i værste fald, så kan det give dødsfald, de får hjerteforstyrrelser og hjerneforstyrrelser. Men i så fald, værste fald, så kan den altså falde død om. Så har vi løg og hvidløg. Det indeholder triosulfat, og det kan man altså få blodmangel af, hvis man får det i større mængder. Og når jeg siger større mængder, så er det ikke, altså hvis det får det jævnligt eller i større mængder, og det vil sige rigtig store mængder. Fordi man kan faktisk godt købe hvidløg til hunde i kapsler, hvor det fungerer, så det er altså en balancegang. Men får de det i store mængder, så kan de altså få blodmangel. Rosiner og vindruer, prøv at høre, det er den værste synder af dem alle. Og hvorfor er det det? Det er det, fordi at det er, at vores dyrlæger endnu ikke har fundet kuren på, hvordan at vi kan reparere hundene, hvis de har fået det her. Problematikken er, at de kan få akut nyresvigt. Og dyrlægerne har altså endnu ikke fundet en løsning på nyresvigt. Det vil sige, at din hund risikerer rent faktisk at dø. Og vi taler om et sted mellem 5 og 8 vindruer eller rosiner. Så det er absolut den værste synder af dem alle sammen. Nu har vi været de her 6 forskellige ting igennem. Og det er jo ikke fordi, jeg skal male fanden på væggen. Jeg vil egentlig bare godt give de her 6 forskellige, hvad det er, at der er de værste synder omkring det. De 6 mest naturlige, der ligger. Lightprodukter, chokolade, vindruer, og løg og hvidløg og alt det her, vi nu har været igennem. Så i min verden, så er det jo ikke, fordi vi ikke må give dem et eller andet af det her menneskeføde. Vi skal bare tænke på, altså en gang imellem, hvor du får lige lidt ekstra. Men det er lige så godt at gå til slagteren i min verden, og så gå ned og købe et ben, som den kan tygge i at gøre. Fordi, ved du hvad, det værdsætter den selvfølgelig også. Den værdsætter selvfølgelig også at få et eller andet andet lækkert. Det er ikke nær det. Men pas på med de her 6 ting, fordi det kan have livsfarlige konsekvenser for din hund. Så tænk dig om, hvad det er, at vi stopper både i munden på os selv, men også på vores dyr.